Claus Møller Jacobsen, du var TV2's ekspertkommentator i dag. Nu var der jo 550 mennesker, der brugte rum. Ikke har hørt, hvad du har sagt. Nej. Hvordan oplever du kampen her i dag? Jeg oplevede den som meget intens og spillede i et ekstremt højt tempo. Nogle gange lidt for højt. Der var en del tekniske fejl og bolde ud over sidelinjen, men det valgte vi ikke at fokusere på. Vi valgte egentlig at kigge på, at der var to hold på banen med en gennemsnitsalder på et par 20 år, og der blev fremad her i verden. Det synes jeg egentlig borger godt for fremtiden for dansk håndbold. Jeg synes, der blev vist rigtig, rigtig fine detaljer. Dygtige forsvar, to dygtige målmænd i begge ender. Og så må vi sige, at Skanderborg rider på en bølge i øjeblikket. Tim Sørensen på fløjen ser ud til nærmest ikke at kunne brænde. Han følger meget godt op på den anden fløj, Sønninge. Så jeg synes, at der er rigtig mange positive takter i Morten Børup-hallen. Og der er også et par gode skalpe, der er røget ned i turbanen allerede nu. Så det lå godt for fremtiden, og nu ligger I nummer 1 og efter 6-7 spillerunder. Så det er spændende. Som ekspert, har du været forudset, at Skanderborg godt vi skulle ligge nummer 1 her efter 6-7? Nej, det havde jeg god grund ikke. Det må jeg sige. Jeg havde forudset en vanskelig sæson for specielt Skanderborg. Jeg tror, jeg har været så snarrådig og udnævne GOG til en potentiel sæsons overraskelse. Det tror jeg stadigvæk på, at de bliver. Men Skanderborgs umiddelbare succes nu er her, og en del første plads i ligaen, den tror jeg ikke, der var mange, der har set. Tak for det, Claus. Selv tak. Det lå godt for fremtiden, og nu ligger I nummer 1. Den første plads i ligaen, den tror jeg ikke, der var mange, der har set. Det lå godt for fremtiden, og nu ligger I nummer 1. Og en del første plads i ligaen, den tror jeg ikke, der var mange, der har set. Det lå godt for fremtiden, og nu ligger I nummer 1. Og en del første plads i ligaen, den tror jeg ikke, der var mange, der har set. Og en del første plads i ligaen, den tror jeg ikke, der var mange, der har set. See you were a man of distinction, a real big spender.